Jeg tror, unge har det svært i dag, fordi der er så meget med sociale medier og sådan nogle ting. Altså, folk er så grove på internettet, og sociale medier, alle er på sociale medier. Og det der med, at man ligesom, der kommer sådan en du må godt sige noget også. Men du snakker jeg snakker bare afbryde dig. Men det der med, at der kommer sådan en hel kultur, hvor det handler om at være perfekt. Og hvis man ligesom ikke følger den her guide til at være perfekt, og man ikke gør ligesom alle andre på internettet, så bliver man bare sådan hurtigt et offer for at blive mobbet. Og det med, at der er så mange flere, altså alle bruger det jo, så er der større sandsynlighed for, at folk de kommer ud for dårlige kommentarer, folk der direkte mobber en næsten. Altså, så der er virkelig meget, man kan støde på derude, og jeg tror ikke, det bliver bedre, og jeg tror kun, det bliver værre. Ja, og det vi ligesom prøver lidt at gøre for at bekæmpe det her mobning her, det er, at vi ligesom viser, at det er okay at være anderledes og bare have det grineren og være mærkelig, og så ligesom hylde det mærkelige. Og så er det ligesom vores måde at bekæmpe det på. Ja. Fordi at man skal ikke bare være perfekt, det er jo røvkedeligt. Ja, præcis. Gå ud på at have det sjovt. Ja. Altså, nu siger jeg det bare sådan helt ærligt. Jeg kan rigtig godt lide, som rigtig mange mennesker godt kan lide, at få noget anerkendelse for det, man laver. Men altså, det er klart, der er også rigtig mange, der ikke kan lide det, man laver. Men bare det, at der er en enkelt person eller to, der siger, at hey, det er faktisk fedt, du laver, det hjælper meget på det. Det Max han prøver at sige, det er, at man skal huske at anerkende hinanden også, i stedet for hele tiden prøve at hakke folk ned. Fordi hvad får vi ud af det? Ja. Prøv at se, hvor meget det gør for os, når folk de ligesom skriver søde ting til os. Altså det booster vores selvtillid, vi bliver et bedre samfund, vi kæmper, og vi bliver motiveret. Det er det, der driver værket. Altså jeg har faktisk ikke oplevet, okay, det er for sjov. Jeg har oplevet en del mobning. Jeg har set mange folk blive mobbet i kommentarspor, især på TikTok. Men det, ja. Jeg vil sige, sociale medier er blevet rigtig slemt i forhold til mobning online. Ja. Og det, jeg vil faktisk nærmest sige, at det er fordi, at der er kommet mange voksne mennesker til sociale medier, og de aner ikke, hvordan man ligesom agerer. Fordi det er bare at skrive, hvad man lige mener. Ja. Og de føler sig jo så uskyldige, når man kan sidde bag en skærm. Og jeg vil også, der er jo også unge og børn, der gør det. Men der er faktisk mange voksne. Der er rigtig mange voksne. Vores erfaring er, at det er mest voksne mennesker, der gør det. Og det kan man for eksempel også se, hvis man går ind på vores kommentarspor på YouTube, og så ser en Ekstrabladets artikel. Ja. Vores kommentarspor er altid positiv energi. Det er børn, de har det fedt, og unge mennesker har det fedt. Så ser det måske noget, de kan lide, men så er det sådan lidt, whatever. Haha. Så går man ind på Ekstrabladet, og der er en artikel. Jamen, ligegyldigt hvad det er, så er der bare dårlige kommentarer fra voksne mennesker. De skal have en mening og holdning. Ja. Så jeg ved ikke, hvordan man skulle ændre det her, men jeg håber lidt, at voksne mennesker ligesom vil lære at agere bedre end Jeg tror ikke, det er noget, man sådan kan ændre. Jeg tror, altså det er ikke nok med, at bare børn eller voksne tager en snak med de børnene. Men jeg synes også næsten, børnene tager en snak med voksne om, hey... Det er næsten børnene, der skal tage en snak med voksne mennesker. Snart lige et øjeblik der. Helt sikkert. Helt sikkert. Ja, vi oplever i ny og næ mobning på os, eller hvad hedder det, hate-kommentarer. Ja. Vi får et privat besked også. Jeg har fået en del af det også. Men trusler. Altså, okay. Ja. Trusler. Og... Nej. Jo, også det. Det er voldsomt nogle gange, men det er kun voksne mennesker. Ja. Jeg har aldrig oplevet børn svine mig til. Nej. Så jeg synes bare, det siger noget. Ja, vi har oplevet det i hvert fald. Men der er også rigtig mange, der skriver sødt og er rigtig søde. Så er det jo klart, så skal man lære at cutte det fra. Ja. Og så kan jeg også huske i folkeskolen, det der med, at børn fra 15 til 18 år, det var sådan de værste år af ens skoletid, fordi alle bare mobber hinanden der. Ja. Det handler bare om at være perfekt der. Ja. Jeg føler lidt, det er svært at vide, hvordan man skal ligesom på en eller anden måde ændre mobning, og hvordan man gør det bedre. Fordi at, så kan man snakke om det i skolerne og sådan nogle ting, men det tror jeg ikke ændrer noget. Nej, for det gør man jo allerede i forvejen. Jeg tror bare, det påvirker det endnu mere, eller det gør, at man har lyst... Ja. Men der er mange, der begynder at åbne op om sådan... jeg har det egentlig ensomt, på grund af... Jeg har ikke så mange venner og sådan noget, og det er der mange, der gør. Altså, jeg ved ikke, om det er en kurve, der hjælper på det, men det er i hvert fald en kurve, der går sådan her. En ting, man kan gøre, det er ligesom at anerkende sig selv og ligesom stå ved, at man er mærkelig. Fordi nogle flere mærkelige mennesker, der er, nogle flere forskellige individer, accepterer man. Ja. Og det er ligesom også det, vi prøver på. Ja. Du er mega mærkelig. Jeg er sygt mærkelig. Det er mega fedt.